Her hos Vamdrup Møbelhus er vi medlem af Møbelkæden. Det er Danmarks største kæde med over 50 butikker. Og det gør vi sammen i fællesskab, køber stort ind. Og derfor opnår du også som kunde nogle meget fornuftige priser på kvalitetsmøbler. Her i Vamdrup Møbelhus er vi jo meget stolte over at kunne præsentere Skovby Møbelfabrik. Det er en 75 år gammel møbelfabrik, som har lavet spisebord, spisebordstole, skænke og vitriner og andre opbevaringsmøbler i mange år. De har erfaringen. De har gjort det specielle, at de patenterer mange af deres produkter for at vogte sig for dårlige kopier og efterligninger. Så mange af deres udtræksbeslag i bordene er patenteret sådan, at de kan holde udtrækket, selvom pladerne er trukket ud, og bordet bliver meget langt, så er det stadigvæk et stabilt spisebord. Jeg kan lige demonstrere, hvordan det fungerer. Se, her ligger pladerne jo nede i magasinet her. Og det her, det er det, der hedder en flipplade. Hvor man så skubber dem to sammen her. Trækker man i bordet, og vupti, så har man et flot bord, hvor samlinger og det hele er flotte. Se, det er kvalitet. For eksempel kan vi tage sådan noget som vitrineskabet her, som har skuffer med fuld udtræk og easy look. Så kan vi tage sådan noget som overdelen her. Der trykker man med et let tryk her på, og så åbner man overdelen til skabet. Selve lyset om aftenen, når man skal i seng, så er det træls at rode ned bag en stikkontakt, for at skal slukke lyset i sit vitrineskab. Der har lavet sådan en genial kontakt her, man næsten ikke kan se, hvor man bare lige trykker sådan der. Skovby, det er gennemtænkt. Hver en detalje har de tænkt over, inden det bliver sat i produktion. Og derfor er det også tidsløst i designet. Det er fordi, det er bistue, man skal kunne have de næsten mange, mange år, uden at blive træt af at se på den. Det, der er også smart ved Skovbys opbevaringsmøbler til fjernsyn, fladskærm og lignende, det er jo, at de har det her linkøje. Og det gør jo, at man kan faktisk sidde med en universal fjernbetjening og betjene alle sine apparater på én gang. Og du har stadigvæk lukket alle låger og fronter, så det er pænt at se på. Nu er jeg jo Danmarks mester i tilselvbord, og jeg kan jo godt lide at komme ud hjem, hvor der er sådan et langt bord som det her. Her kan stå op til 52 forskellige retter. Det, der er smart ved det, det er, at der er 24 personer, der kan spises på én gang med sådan et bord. Det ser jo langt ud, som det er nu. Man kan købe 3 tillægsplader mere og lægge i, og så er der pludselig plads til 24 mennesker. Og det er stabilt stadigvæk. Det smarte ved den her serie er blandt andet skænken her, som har en bestikskuffe. Og der er easy look i alle skufferne. Så er der en børnesikring på. Når den er fyldt med porcelæn, sådan en skænke her, så kan du ikke nytte noget, at lille Ole han trækker alle skufferne ud på en gang, så den vælter forover. Det kan man ikke. Trækker du en skuffe ud, vil du trække den næste ud, så lukker den helt automatisk. Se, det er smart. Den kunde, der hellere vil have et bord, der er ovalt ude i kanterne, fordi de synes, det ser mere pænt og klassisk ud, har vi også et stort udtræksbord til lige her. Der kan man trække ud og lægge 4 plader ned i, og de 3 af dem kan være nede i magasinet. Disse smukke Skovby-møbler og mange andre flotte møbler skal du næsten prøve at komme ud og se, føle og mærke i Vamdrup Møbelhus, Søndermarken 1 i Vamdrup. I skal være så velkommen.